Mit navn det er Tobias Tone Jørgensen, og jeg er paradressurrytter. Til daglig står jeg ude på Blue Horse sammen med Jolene, som ejer Signe og Thomas Kirk Christiansen. Til daglig får jeg også undervisning af Nana Meral, som er rytter ude på Blue Horse, og Bjarne Nielsen. Vi skal denne weekend være med til DM forhold sammen med Blue Horse, hvilket for mig er en ekstremt stor oplevelse og meget stor ære at få lov til at ride med så dygtige rytter. Udover det, så har mig og Jolene store drømme. Vi vil rigtig gerne være verdens bedste inden for paradressur og har store forhåbninger til næste års OL. Jeg har haft Jolene i snart halvandet år, og vi havde ekstremt store oplevelser lige med det samme. Allerede 6 uger efter, at jeg fik hende, der var vi med til vores første DM, som gik lidt blandet. Og så senere var vi med til Nordisk og EM, som gik rigtig godt. Vi havde rigtig meget pres på lige fra starten af, så vi lærte aldrig noget hinanden at kende sådan helt vildt fra starten af. Så det, at PL blev udskudt, det har gjort, at vi nu har haft rigtig, rigtig god tid til at lære hinanden at kende og lære de knapper, hun har. Fordi hun er en hest, der kan det hele og kræver meget teknisk svær ridning. Så det har været godt med en lille tænkepause til os. Jolene er en ekstremt glad hest og også lidt en bandit, men også en hoppe, så har sin helt egen mening om tingene. Så hvis hun ikke lige gider, så får du det helt klart at vide.